Completed future leaderboard, completed future quick match, create game. Kan vi quick game? Ja, vi kan create et game. Prøv det selv. Så der, jeg skal game name, den skal, på, ikke være, den skal ikke være public. Ej, game, public. Nej, nemlig, fordi så creator jeg en private, og så tror jeg godt, jeg kan invitere dig måske. Jeg har ikke styr på det. Hvad skal den hedde? Min pick er stor og flot. Sådan. Sådan, nu har jeg lavet en bane, der hedder min pick er stor og flot. Hvad? Vi skal spille på lava, helt sikkert. Lava? Ja, ja. Okay, så, nå, du skal trykke på den røde lille firkant. Sådan der. Yay. Ui. Launching in 3, 2, 1. Launching game. Åh, det klør. Sådan der. Det var sådan lige for at bryde stille. Åh, det klør. Nu ser jeg bare, det virkelig lang tid siden, jeg spillede det, hvordan man skal bygge, men men jeg finder ud af det. Jamen altså, jeg har... Ui. Hva? What? Okay. Åh, oh, det lagger lidt. Oi, oi, oi. Oh, vent. Virker? Ja, det virker, men det lagger fucking meget. Tilbuen. Det gør det også hos mig. Det er lige meget. Ikke tænk på det. Det er midlertidigt. Hvad er det der? Orakel Scout. Nå, en der scouter dem, eller hvad? Hvor fanden bygger jeg baraks? Okay, nu. Okay, det hakker ikke så meget, end jeg ikke så meget mere. Ja, en lille smule, men det er ikke meget. Nej, det er meget lidt, ja. Okay. Ja, du har fundet en fjende. Har jeg det? Ah. Jeg har lige sat noget spionage over ham, sådan, så du kan se rundt om ham. Nok den kvinde. Nej, jeg har sat spionage rundt om vedkommende. Lad være med at slå hende ihjel. Det er synd for hende. Er det synd for... Åh, jeg kan lægge en krig med hende. Pis. Ja, jeg vil. Ja. Åh, jeg føler snart lige for fucking tæsk. Det kan jeg. Jeg er sådan slet ikke forberedt på noget som helst overhovedet. Det er jeg ikke. Kan vi overhovedet bygge solution? Ja, det kan vi jo gøre. Jeg kan ikke bygge en skid lige nu. Jeg tror, hvad fanden satans. Settlement. Og der er en ghost her. Ad, hvor klamt. Er der spøgelser? Er der spøgelser? Løb! Hvorhen? Lige hernede, hvor mine tre scouts er. Jeg har bare tre. Dernede er der spøgelser dernede. Åstå. OG. Bok, bok. Jeg siger det hele, hvad han går. Er det det, de siger, eller hvad? Ja. Lås de. Bok, bok. Åh, shit. De er allerede i classical age. Nå, min mand, han bliver skudt. Og er de allerede... Jeg vil tjene, skal lægge lidt. Ja, jeg er på vej til classical age nu her. Ja. Og jeg har en giant. Ej, den er flot. Jeg er en Hvordan udtaler du navnet på den der? Promethean. Ej, hey, jeg kan lave Byrex. Yay, jeg kan lave mænd nu. Ja. Så det er sådan, det fungerer. Okay. Fedt. Samtidig. Hvad er det der? Jeg har fået en ting. Hvad er det der? Hvad var det, jeg skulle lave? Nå, jeg har tre. Samtidig. Tilbuen. Ja, ja. Samtidig. Ja. Prøv lige at se, jeg har fået en egen her, ja. Hvor fanden er det? Ham der? Ham der med de to økser, jeg har fået en egen her, ja. Egen her, ja. Ja, det her, den hedder. Min er kun 10, men den har 50% armor og 25% sådan et eller andet, den kugle. Okay, din er mere, man. What the fuck? Power? Ja. Prøv lige at kigge hen ved ham der den grønne. Prøv at kigge på hans base. Ham der med fuglen. Kigger du på hans base nu? Ja, den grønne base. Ja. Ja. Prøv at fortsætte med at kigge på den. Er du klar? Ja. What? Var ikke smart? What the fuck? Hvad fanden gjorde det? Jeg ved ikke, hvad det gjorde. Hey, den blev ved med at miste liv. Hans base blev ved med at miste liv. Yes. Ej, de har lavet regnbuer. Er det ikke ment, at en regnbue skal være en god ting? Jeg har også en regnbue. Hvad fanden gør jeg min? Det ved jeg ikke. Rain target anywhere and you'll make all your villagers in the map gather from farms faster. Your villagers gather the fire. Hvorfor har de...
men det gør det bedre for os, eller hvad? Ja, ja man. Så I har to mænd og en giant. Tager du ned og angriber ham nu, eller hvad? Han har en fucking løve. Okay, han har fucking mange krig. Jeg prøver at se en gang. Grøn. Eller det kan vi nu se. Ja, jeg bliver fucking numsen. Det kan jeg mærke. Jeg synes, jeg må lave mænd. Altså, er jeg meget død. Fuck, vi har bygget meget. Ja, vi har bygget okay meget. Ja, når det grønne... Jeg tænker bare dem generelt, ja. Allerede, jeg bygger nogle mænd, for jeg kan se, at han er på vej op til mig og flække mig i nummer. Allerede? Ja. Allerede, ja. Wow, shit. Prøv at se. Oppe i høj hjørne, tænker jeg. Oi. Okay, Power. Du får lidt glas nu. Har du mænd? Jeg har en enkelt. Jeg har Ejner. Skib han. Har du Ejner? Jeg har kun Ejner. Kill dem. Nej, det må ikke dræbe dem. Det er mine sexede mænd. Power, jeg kommer over med Ejner. Ejner kommer og redder. What the fuck, den siger ikke at lave kokofokus. Fuck, var det en tornado? Fuck, ja. Den gør ondt. Nej, min job er død. Men... Hey, den har to babyer. What the fuck? Den var gravid. Wow, lige selv. Jeg er med kaffe i vores landsby. Åh, kæft, men det var hurtigt, mand. Fuck, de er svage. Ej, nej, han er stadigvæk på vej, Power. Du skal ikke tænke på noget. Yes! Hey, han kommer over mod mig nu. Fuck. Fuck, det er nervepirrende, det her. Fuck, mand. Ej, nej, han er stadigvæk på vej. Ej, nej, han er her nu. Ja, godt. Kommer Ejner for sent. Hvad fanden er det for noget? Jeg hjælper dig med vildsvinet. Ej, jeg trompeter den. Den døde af mit horn. Samtigt. Jeg reddede dig lige. For et vildsvin. Jeg er reddet dig lige for et vildsvin. Oj, kom. Angrib. Oj, ja, man, slap af en herlig har, man. Hvad fanden skal man gøre? Oh god. Hey, jeg er i gang. Ejner redder dagen. Han puster i trompeten. Okay, Ejner han dør. Ejner er så død. Ses. Okay. Vi mænd, de er skåret. Oh shit, der er slanger og spøgelser. Ah, fuck. Og de har trolde nu. De har troll. Det er helt vildt, det skal meget, men det er fandme en god fight. Og jeg kommer med nogle krigere. Det er ikke sikkert, det hjælper overhovedet. Fuck, jeg er fuck klasse derovre, mand. Jamen, de har allerede nakket hele mit hold, mand. Jeg havde sådan 10, tror jeg. Nu har jeg lige lavet en til. Men prøv lige se, hvor stor deres base også er. Det er jo kraftigt med dumt. Åh, oh, jeg dør. Jeg er død. Sorry. Nej, min her er her. Bauer. Åh, det var for mordigt. Har du også kastet, mand? Det har jeg ikke engang endnu. Perfekt dem. Og du skal lade de mænd være nede hos mig også. Fordi de angriber kun mig. Ja, det har jeg godt lagt mærke til. Og så tager de dig bagefter. Der kommer forstærkninger. Er det lyseblå? What the fuck? Er der lyseblå med? Det ved jeg sgu ikke. Jeg er farveblind. Jeg vidste ikke engang. Oh my god. Ja, prøv at se engang. Okay, de er også vikinger ligesom dig. Den der troll, den er syg, den der. Læg dem. Jeg har så meget tabt det der. Ja. Hvad fuck kom han fra? Han har også den der to økse der. Oh, jeg kom til at bygge en bygning. Ej, det var house. Jeg har bygget et hus. Eller jeg prøvede på det. Jeg er ikke bygget ved at arbejde, men jeg har ikke flere, tror jeg. Tja, du får sådan lidt, lidt... Hey, jeg har en mand mere! Angrib! Kast nogle økser! Smadre ham! Oh shit! Oh fuck! Åh, der er mange! Skynd at bygge nogle her nede hos dig! Løb! Ah, fuck. Bare begynd at bygge her nede hos dig, og så... Jeg arbejder på det. Yes. Vi er færdige. Nej, nå, det er fordi jeg er døde. Åh ja, vi er imod 3, det rigtige jo, det har jeg sgu glemt. Ja, præcis. Holy shit, mand, de har mange tromme nede, lille space. Jeg kan se hele mappen nu, fordi jeg er døde. Nå, for fanden. Holy fuck, mand. Det er stort. Lyseblå, det er tæt på dig, hvorfor? Åh ja, hvor er det åndfærdigt der. Så det vil sige, at de har gået hele vejen rundt for at komme ned til mig. Hvor er din? Åh, du har en gris, guldgris. Ja, jeg er sådan en guldgris. Hold da kæft, du har lavet meget, mand. Ja, altså, jeg prøver på at holde ved lige. Jeg har ikke mødt nogen endnu, der er en, der er kommet. What the fuck? Må jeg lige sende ud i min base engang. Og læg lige mærke til, du har stadigvæk en blå mand helt nede i bunden ved lavaen. Hvordan er du død? Nej, lad os.
Ja. Der hvor jeg havde basic, de har en giant. Hvad? Ja, de har en mountain giant. De har en kæmpe hær dernede. Jeg ved godt, jeg har tabt, men altså, hallo, jeg er stadig live for fanden. Bare bygge masser af mennesker overhovedet muligt. Jamen det er det, jeg har et begrænset antal, og jeg er nødt til at udvide min fucking... Jeg er nødt til at bygge en ny base. Og jeg kan kun bygge baser der, hvor de sikkert allerede har bygget baser. Yes, ja. Så jeg er fucked, eller fucked? Ja. Og du har en landmark, what the fuck? Kig på min base, kig på min base. Yes. Og du har en drag! Yes! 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 Det skal fejres. Fanden med de her? Skrid med jer. Skrid! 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 Fuck, de er dumme. Hvad fanden laver de? Hvad vil I? Gå væk! Skrid! For fanden. What the fuck? Ned min base, holy shit! Er der nogen, der er på mig eller noget? I har en side tower og en krukke og en crocodile og... Okay, du, jeg tror, du bliver knippet. Lige pludselig er impulset der. Jamen altså, når de angriber, så angriber de, men jeg har holdt stand lige siden. Det er lidt åndssigt, hvorfor er det lige mig, det skal ud over? Jeg prøver, du blev bare voldtaget med det samme. Mm. Og du står bare der, jamen han er fredelig, han er god nok, han bliver ham, han fortjener at leve, og ham den anden, han skal bare fucking flække. Det er bare fuck ham den anden. Ja, vi kan ikke lige om, at... Jeg skal nok sige, jeg tror ikke engang, de går op til dig, jeg tror bare, det er bugt. Ej, der er nogen heroppe nu. Jeg bliver angrebet. Så du lige, de sendte tre mænd. Jeg var fandme... Arh, det er jo... Ej, okay, det gør det fair for dig, men mig, så skal jeg bare sige 20 mennesker i min borg. Præcis. Hvad står der? Sådan. Hvad fuck er det? En titan? Oh! Du kan få titans. Ja, præcis. Holy shit. Nu har vi vundet power. Ved du hvad, jeg får lige min titan færdig, og så går jeg ud. Ja, må jeg ikke sige titan? Jo, det er det, jeg siger. Jeg laver den lige færdig. Ja, og så tager du bare alle den her og flækker dem. Altså, ned i min base, så kan du se, hvor mange mænd jeg egentlig... Hvor mange det drejer sig om? Ja, hvor meget vi egentlig snakker om. Ja, det er i orden. Hey! What the shit? Okay. Wow. Er det Titan? I guess. Fuck, han er sej. Altså det der, det er sgu da nærmest en boss, det der jo. True. Hey, der er en base. Angrib! Oj ja. Tramp på dem. Bare trappe, okay. Tramp. Hey, der er en æsel. Angrib æslet. Jeg dø. Angrib! Jeg kan godt lide min drag, den er bare totalt distraheret for det der æsel. Kom herover, for fanden. Nej, ikke æsel, for fanden. Kom herover. Kan du se det hus der? Ja. Bag den, der er der en hel herre. Eller herre, men... Åh, de kommer nu. Hvad fuck, de er guld, mænd! Prøv se! De har råd til deres shit, boy. De er guld, mænd nu. Og nu er de bedre armor og sådan noget. Fuck, det lækker. Ja. Flip them, giant! Fuck, der er mange power. Jamen det, jeg siger, det er sindssygt. Hvorfor blev det nat lige pludselig? Ja, yeah, what the fuck? Det var altså et døgnskift. Nu er det nat. Grunden til, at du kan flække med alle, det er fordi, de har det her guld på sig. Men de har mere armor. Nej, giant, ikke dø! Lose!
You were the chosen one! I loved you!